Hej. I dag så skal vi tale om Helligåndens kraft. Og jeg har siddet og kigget nogle skrifter igennem for at prøve at belyse det her med Helligåndens kraft. Jesus har siger stadig, at det er godt, at jeg går til faderen. Fordi hvis ikke jeg går til faderen, så kommer Helligånden ikke til jer. Og Jesus, han var som enkel person her på jorden. Han var Gud i menneskeskikkelse. Men han var alligevel begrænset, fordi han var i menneskeskikkelse. Men det, at han gik bort, det gjorde, at han sendte Helligånden. Og Helligånden er den tredje person i guddommen. Og han er allestedsnærværende. Og i dag så oplever vi Helligånden, fordi Jesus er gået til faderen, og han er opstået. Og Jesus han siger, at det er godt, at Helligånden kommer til jer, fordi så kan han skal være hos jer til evig tid. Og Bibelen taler meget om, at Helligånden det er en besejling, vi får. Ligesom hvis du for eksempel i gamle dage, så brugte man ofte det med at besejle et brev. Hvis man skulle sende det til nogen, så kunne modtageren se, om det havde været åbnet. Fordi det var besejlet med et tryk, som gjorde, at hvis nogen åbnede det, så kunne man se, at den der besejling den var brudt. Og på samme måde beskriver Paulus i sin brev, at vi er besejlet med Helligånden indtil forløsningens dag, indtil vi går til himlen, eller indtil vi kommer til himlen. Og, men Helligånden er mange ting. Helligånden er ikke en sky, er ikke en kraft osv., men Helligånden er en person, som selvfølgelig er fyldt af kraft, fordi det er Gud selv. Og jeg tænkte, vi skulle prøve at læse lidt fra Apostlenes Gerninger. Og fra kapitel 1. Og det er faktisk i begyndelsen af Jesu tjeneste, det her. Hvor eller han går tilbage til... det er Lukas, der skriver Apostlenes Gerninger, og går helt tilbage til begyndelsen af Jesu tjeneste, hvor han beskriver, at Johannes støbte med vand. Og der står her, Johannes støbte med vand, men I skal døbes med Helligånden om ikke mange dage. Og dermed der betegner han, at når Jesus var død og opstået, så skulle de troende, så de skulle blive fyldt af Helligånden. Og man kan desværre sige, at i mange kirkesamfund, så har man ligesom taget Helligånden væk. Du hører ikke særlig meget tale om Helligånden, men Helligånden er en meget vigtig person i det her. Fordi at et andet sted i Apostlenes Gerninger, nu kan jeg ikke huske, hvor det står, men der står, at I skal vente til Helligåndens kraft kommer over jer. I skal få kraft til at blive mine vidner. Og det er utroligt vigtigt, at vi som kristne ikke gør noget i egen kraft, men at vi venter på, at Helligånden kommer over os. Og mange gange, så kan man også få den her, hvis man for eksempel skal prædike eller sige et eller andet, så bliver man sådan lidt, hvad skal jeg nu sige, og så videre, ikke? Men der siger Paulus også, at vi skal ikke forud tænke på, hvad det er, vi skal sige, fordi det kommer i samme stund, som vi stiller os frem og taler. Fordi Gud vil bekræfte, at han er med os. Så vi skal ikke bekymre os for, hvad vi skal tale. Det kommer i samme stund. Og det oplever vi også mange gange, når vi går og vidner for mennesker. At man kan være lidt sådan anspændt, inden man ligesom får kontakt med mennesker. Men indtil man kommer i gang i samtalen, så oplever man bare, hvordan at Gud giver ord. Og mange gange ind i den persons situation, så det afslører ting i hans liv. Og det oplever man bare gang på gang. Og det gør, at man får en tillid til Helligånden, når man er ude at evangelisere. Men lad os læse lidt videre. Der står, mens de var sammen, spurgte de ham, Herre, er det nu, du vil genoprette riget for Israel? Han svarede, det er ikke jer sag at kende tiden eller timen, faderen, som faderen har fastsat af egen magt. Men I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer, og I skal være mine vidner, både i Jerusalem og hele Judæa og Samaria og ind til jordens ende. Og hvad kan man sige, nu sagde han godt nok det her i, hvad der står, i Jerusalem. Men Jesus han mener, at det er der, hvor vi bor. Begynd at være et vidne der, hvor du bor. Begynd at fortælle om evangeliet der, hvor du bor.
og så videre til næste by, og så ud i hele verden. Det starter altid der, hvor vi bor, med at man fortæller evangeliet. Men han siger, at vi skal vente til Helligåndens kraft kommer over os, så skal vi blive hans vidner. Vi skal ikke bekymre os for, hvordan det umiddelbart går med verden, men vi skal mere have fokus på det at komme ud med evangeliet, dele evangeliet. Det er det vigtigste, som Gud han har kaldet os til. Og når vi bliver fyldt af Helligånden, så bliver vi også fyldt af frimodighed. Og det er det, vi oplever. Men en anden ting, jeg godt lige vil vise os, det er en bog her, som jeg meget stærkt vil anbefale. En bog, som er skrevet af en, der hedder Mary's Alice Islip. Og den hedder Effektiv Bøn. Og hun beskriver utrolig meget, hvordan vi som troende bør leve i bøn. Hun er selv et meget stærkt eksempel på, hvordan at man lever i bøn. Og når hun tager rundt og prædiker, så prædiker hun hovedsageligt om det og vandrer i bøn. Hun har et utroligt stærkt bønneliv selv. Det er en lidt ældre bog. Den er fra begyndelsen af 90'erne, begyndelsen af 90-tallet. Men den er lige aktuel i dag, vil jeg sige, den her bog. Og hun beskriver, hvordan at hun sammen med Helligånden oplever at komme ind i dimensioner, stærke dimensioner af bøn, som er livsforvandlende. Og som jeg var lidt inde på sidste gang, da jeg talte, så talte jeg om, at for at vi som troende skal få gennembrud i vores liv, i den tjeneste, vi gør, så må vi leve i bøn, så må vi leve i målrettet bøn. Fordi det er ofte sejren, den vindes først i bøn, før vi kan gå ind og, kan man sige, før vi ser det i det synlige. Og så er der en anden ting, jeg også godt vil belyse lidt. Det står i Efeserbrevet. Hvis vi slår om i Efeserne. Og det står fra vers 10 af. Der står, i øvrigt, vær stærke i Herren og hans mægtige styrke. Og så står der alt det her med at tage Guds fulde rustning på. Men den er lidt misvisende, vil jeg sige, den her Bibel. Fordi det er en nyere oversættelse. Jeg har en anden oversættelse, hvor det kommer bedre frem, hvad det er, Paulus mener med det her. Fordi der står her, vær stærke i Herren og hans mægtige styrke. Men i den gamle, der står der, på en lidt anden måde, der står, i øvrigt hent kraft fra Herren og hans vældige styrke. Og mange gange som troende, så kan vi føle os svage, udbrændte, kan man også godt komme til et punkt, hvor man oplever det i sin tjeneste. Og Gud har ikke nogensinde bestemt os til at være udbrændt. Det fungerer jo på samme måde med en bil. Hvis ikke du har olie på bilen, hvis ikke du har brændstof på bilen, så stopper den. Så brænder den sammen, eller der sker et eller andet med den, den stopper. Og på samme måde er det med os. Nu mange gange i ordet, så omskrives Helligåndens fylde som salvelse. Og det er utrolig vigtigt at have den her salvelse, når man tjener Gud, når man går i hans kraft. Fordi det er ikke vores egen kraft, vi går i, men det er Guds kraft og styrke, vi går i. Så derfor så er det vigtigt at komme ind i den her dimension med Helligånden. Og jeg synes, det står på en helt fantastisk måde i den gamle oversættelse, hvor der står, i øvrigt hent kraft fra Herren og hans vældige styrke. Og jeg tror, vi som troende skal leve et liv, hvor vi vandrer i Helligåndens kraft, hvor vi henter kraft fra nådens trone, hvor vi henter styrke til at kanalisere det liv ud, som Gud vil. Og jeg oplever også selv, at når jeg har været i bøn, sådan en intensiv bøn, så oplever jeg, at der sker meget mere omkring mig. Bibelen taler også om, at vi bliver ledt ud i forberedte gerninger. Og jeg har, må jeg sige, i det her efterår også, eller den her høst, oplevet, at hvor jeg har levet i sådan en stærkere bøn. For eksempel en nat specielt oplevede jeg at komme ind i meget sådan stærk bøn. Og så dagen efter så oplevede jeg bare, at ordet var næsten helt frit på en café, hvor jeg var næste dag. Hvor jeg bare fik lov at vidne for en masse mennesker.
Og det er ikke altid, man får lov at opleve den her frihed, men jeg oplever bare, der er jo ligesom et flow i ånden, eller hvad skal man sige. Og derfor tror jeg, det er vigtigt, at vi som troende kommer ind og lever i stærk bøn, fordi der er en modstand, som vi forsøger at presse os ned, og som vi forsøger at lade være med at tale så meget om det, der har med evangeliet at gøre. Og som jeg sagde i begyndelsen, så er der mange kirkesamfund, der desværre har ligesom taget kraften væk fra evangeliet. Alt det, som egentlig Jesus, eller som Gud gav os fra begyndelsen, som bringer kraft i evangeliet, det er ligesom taget væk, hvor der kun er et evangelium tilbage, hvor ikke der er nogen kraft med, hvor vi bare skal være nogle snille mennesker osv. Og det skal vi også. Det er vi også af naturlige årsager, fordi at Guds ånd bor i os. Men vi skal få kraften tilbage i menigheden. Vi skal få kraften og styrken tilbage i vores liv. Og begynde at vandre i Helligåndens kraft, så tror jeg, vi begynder at se mange flere ting omkring os ske. Og det er Guds vilje med os, at vi skal se ting omkring os ske. Så det var det, jeg vil sige. Amen.